Nogle af kulturpersonlighederne, der i dag lever omkring Sundet, er blandt andre jazzmusikeren Niels Henning Ørsted Pedersen og instruktøren Ville August. Og sopranen Birgit Nilsson er ligesom Marie Fredriksson fra Roxette vokset op i Skåne. Og den unge Ingmar Bergman fik sit gennembrud på teatrene i Malmø og Helsingborg. Der spilles stadigvæk teater i verdensklasse i byerne omkring Sundet. Og det er ikke en tilfældighed, at Malmøs nye dramachef kommer fra, ja, netop Det Kongelige Teater i København. Og på Kronborg Slot kan man stadigvæk høre ekkoet af de dramatiske begivenheder, som inspirerede William Shakespeare til at skrive verdens mest kendte skuespil, Hamlet, Prince of Denmark. Om Shakespeare nogensinde selv har været her som turist i 1500-tallet, det er der ingen, der ved. Men på slottets volde vokser den sjældne urt morroden, som slet ikke findes i England. Og alligevel forekommer den i stykket, da den plukkes og navngives af Ophelia. Så måske sad han faktisk her i slottssalen som gæst en sommeraften for 400 år siden og kiggede ud mod Ven, hvor en anden renæssanceskikkelse, astronomen Tycho Brahe, i stedet vendte blikket mod stjernerne. Det er mænd som Tycho Brahe, der har givet Øresundsregionen sin plads i teknikkens og videnskabens historie. Her fra observatoriet på øen Ven, midt i Øresund, fremsatte han sine banebrydende teorier om himmellegemernes bevægelser. Og i København opdagede Nobelpristager Niels Bohr de partikler, som er basis for vores dages atomfysik. Og i dag ligger vores videnskabelige centre og forskerparker tæt ved de verdensberømte universiteter i København, Roskilde og Lund-Malmø. Øresundsstaden er den stærkeste intellektuelle storby i Nordeuropa, og ser man på hele Europa, bliver det til en fremtrædende 5. plads som forsknings- og udviklingscentrum. Her ved Landbohøjskolen på Frederiksberg ligger et af verdens førende centre for genforskning. Medicinsk forskning foregår ved Øresunds svar på Silicon Valley, Medicon Valley. Og ikke mindst, når det gælder lægemiddelforskning og udvikling, har man opnået forbløffende resultater gennem intensivt samarbejde mellem virksomheder og universitetssygehus omkring Sundet. Det er ikke noget tilfælde, at så mange idéer og virksomheder er udviklet netop her. Den nye informationsteknologi understøtter samarbejdet. Televirksomhederne på begge sider af Sundet, det danske Tele Danmark og det svenske Telia, gør sammen en enestående indsats for at skabe en teknisk fuldendt infrastruktur via telekommunikation for alle abonnenter i Øresundsregionen. Der er i fællesskab blevet arbejdet længe på at harmonisere områdets telekommunikationsnet, og i dag betaler alle, som ringer over Sundet, mindre end halvdelen af den normale pris for en udlandssamtale mellem Danmark og Sverige. Så den første faste forbindelse over Sundet bliver en elektronisk motorvej, som forener de to nabolande. Det er ikke kun de elektroniske forbindelser omkring Sundet, der er enestående. Øresundsregionen er det nordlige Europas hjerte. På kun få timer kan vi nå markeder med millioner af forbrugere. En af Europas største lufthavne, Copenhagen Airport i Kastrup, er let at komme til fra begge sider af Sundet, ligesom Malmøs lufthavn, Sturup. Også inden for regionen kan vi takket være veludbyggede forbindelsesveje til lands og til vands flytte os både hurtigt og effektivt. Mellem Helsingør og Helsingborg tager turen kun 20 minutter.
Flyvebådene mellem Københavns og Malmøs centrum bringer en over sundet på 50 minutter, ligesom færgerne mellem Limhamn og Dragør. Uanset hvor du vil hen i regionen, kan rejsen gøres hurtigt. Her ved sundet kommer i løbet af de næste år et af Europas største infrastrukturelle projekter. Med en total længde på 17 km vil den faste forbindelse mellem Malmø og København forbinde det regionale og nationale tog- og motorvejsnet, og samtidig give hele regionen adgang til Københavns Lufthavn og det europæiske højhastighedstog-netværk døgnet rundt. Broen er et vigtigt led i bestræbelserne på at styrke og støtte den offentlige transport i regionen. Øresundsregionen er en sjældent vellykket kombination af effektivitet og skønhed. I forhold til de kvaliteter, der ligger i regionen, er priserne på grunde forbavsende lave, hvad enten man vil bygge bolig eller etablere en virksomhed. Og når man skal i gang med byggeriet, slipper man for at gøre det, man er nødt til andre steder, at sende bud efter danske arkitekter og svenske møbler. De er her jo, ligesom IKEAs internationale hovedkontor og mange andre smukke huse. God smag er en selvfølge for os Øresundsborgere, uanset om det drejer sig om nutidskunst og design, som her i det verdensberømte Louisiana Museum, eller det spændende Roseum, eller en lille kolonihave ved sundet. Hvem har sagt, at et moderne indkøbscenter skal se ud som en hangar, eller at en international lufthavn skal være steril og trist? Og hvem våger at påstå, at et enkelt stykke smørbrød ikke er en kulinarisk delikatesse, eller at kun russere kan lave vodka? Vi vil våge at påstå, at Øresundsregionen giver enestående muligheder for at realisere drømme og idéer, uanset hvor højt flyvende de er. For det er let at blive forelsket i Øresund, og let at blive her, altid. Som denne flue, som for 30 millioner år siden blev indfanget i havet. Hvem ved, måske vil den en dag flyve igen i en film af Steven Spielberg, eller i den såkaldte virkelighed. Intet er umuligt, ikke her, langs sundet. Forresten glemte vi ikke noget. Nå ja, her ved sundet blev jeg selv født